Man kan ikke definere Fluxus en gang for alle. Der er i hvert fald 2 perspektiver, man bliver nødt til at tage højde for. På den ene side kan man ikke komme udenom, at der har været en mand, George Maciunas, en litauisk flygtning fra USA, der har navngivet fænomenet, der har organiseret en masse festivaler under navnet, og der har udgivet en hel række multiples under navnet. Men den anden side af historien er, at han arbejdede med nogle kunstnere, der var aktive før Maciunas kom på scenen. Og der kan jeg fremhæve for eksempel en kunstner som Dick Higgins, der har skrevet en børnehistorie om Fluxus, hvor han begynder med nogle kunstnere, der blev optaget af hverdagsoplevelser som en kaffekop, et kys om morgenen, lyden af våde fødder i gummistøvler. De syntes, de var smukke, og de spurgte sig selv, om de kunne arbejde direkte med dem, uden at gengive dem, uden at gøre dem til en del af noget større. Et almindeligt spørgsmål til Fluxus er, hvad er Fluxus-bevægelsen? Og der vil jeg starte med at sige, at Fluxus er slet ingen bevægelse. Fluxus er et netværk, et internationalt netværk af kunstnere, som arbejder meget, meget forskelligt. Så man skal slet ikke se Fluxus som en samlet strøm. Altså Fluxus betyder jo noget, der er i bevægelse, men det er ikke den der vilde hovedstrøm, man skal se for sig nærmere, sådan en slags delta, der løber ud i en masse små grene og mystiske steder, som man måske ikke altid kan finde eller identificere. Fluxus var en reaktion på den traditionelle opfattelse af kunst som noget ophøjet, kunst som noget fint, kunst som noget, der var svært at forstå, kunst som var dyrt. På den måde kan man sige, at det, de var i gang med, var en form for demokratisering af kunsten. I november måned 1962 begyndte der at komme masser af beskrivelser i aviserne om en fantastisk og provokerende og spændende og nyskabende festival, der ville finde sted i Nævlej Kirke. Den var lejet af det, der hedder Kunstbiblioteket. Ejeren af Kunstbiblioteket, Knud Petersen, drev en virksomhed, hvor han udlånte billeder for en billig penge. Og samtidig havde han så samarbejde med en tysk kunstner, Adi Købke. Og Adi Købke kendte mange af de kunstnere, som 2 måneder forinden havde lavet en opsigtsvækkende festival i Wiesbaden i Tyskland. Og selvom den form for kunstnerisk arbejde, som Fluxus stod for, var meget forskellig fra den danske kunstscene, så var i de år, der begyndte af 60'erne, var man meget opsat på nybrud. Og året forinden havde den koreanske kunstner Nam June Paik lavet en koncert på Louisiana, hvor han havde klippet et slips over på en af musikanmelderne. Og det havde selvfølgelig vakt umådelig opmærksomhed. Og nu håbede man sådan på en gentagelse, at det kunne blive lige så sjovt. Og så blev det en kolossal fiasko. En skandale, kunne man læse i aviserne dagen efter. Den succes, man havde troet, det ville være, fandt ikke sted, men de blev gennemført, de der 6 koncerter, der skulle være. Og de kom til at danne grundlag for et meget intens Fluxus-arbejde i Danmark i de kommende år. Den form, der nu er næsten blevet synonym med Fluxus, det er, hvad man kalder for the event score, så et hændelsespartitur måske. Og det er en kort skriftlig introduktion, der opfordrer til at gøre noget, som i Alison Knowles' proposition, make a salad.
Det interessante ved sådan en instruks, det er først og fremmest, at der overhovedet ikke står, hvordan, hvorfor og hvornår man skal lave salaten. Man kan tænke instruksen, mens man alligevel står og laver en salat, og opleve selve det at stå i køkkenet og lave en salat på en æstetisk måde. Men kunstmæssigt har det også den fordel, at man formår at indramme handlingen som kunst. Så man er helt væk fra ideen om kunst som et færdigt objekt. Anden fordel er, at man ikke længere lægger alt ansvar, men også alt fortjeneste hos kunstneren. Fordi alle kan jo lave en salat. In Fluxus, there are no actors. They're just people who are really trying to turn you on to enjoying the simple activities that you do every day. Alison Knowles er en amerikansk, ret banebrydende amerikansk avantgarde- og fluxuskunstner, som er født i 1933 i New York, og som op gennem 60'erne får sit kunstneriske gennembrud, da hun er i 20'erne, og det gør hun i fluxusbevægelsen. Hun er med til at simpelthen grundlægge den her fluxusbevægelse i 1962, og er en af de eneste kvindelige kunstnere i den her bevægelse. Jeg tror, Alison Knowles er meget optaget af vores evne til at sætte pris på livet, sætte pris på det hverdagslige, sætte pris på det, som vi faktisk bruger allermest af vores tid på, det at være, det at leve, det er at alle de dagligdags handlinger, der skal til for at opretholde et liv. Alle de her hverdagshandlinger er noget, som vi gør måske uden så meget at reflektere over, hvorfor vi gør det, og at vi har behov for at gøre det. Altså helt ekstremt, for eksempel åndedrættet er måske den ultimative nødvendighed for at opretholde liv, men det er ikke noget, som vi tillægger så meget værdi, og slet ikke kunstnerisk værdi. Det, jeg sætter mest pris på hos Alison Knowles, er netop den ekstreme opmærksomhed. Og det er, at hun klæder sit publikum på til at have og holde fast i den særlige, meget brede opmærksomhed på et enkelt fænomen. I 1967 laver Alison Knowles historiens første computergenererede digt, som hun kalder House of Dust, og er et værk, hun kommer til at arbejde videre med og udvikle i mange forskellige iterationer gennem hele hendes karriere. House of Dust blev udviklet på et tidspunkt, hvor man havde de her store stationære computere, og Alison Knowles var ret interesseret i den her teknologi, der lå til grund for de her computere. Men hun vil bruge teknologien til at lave poesi. Så hun udviklede faktisk en algoritme, som bestod af 4 komponenter, som var en lyskilde, et materiale, en placering og en gruppe beboere. Så fodrede hun ligesom algoritmen med de her 4 kategorier, og så kunne den spytte digt ud, som bestod af ligesom et random eksempel fra en bestemt kategori. Og det kunne for eksempel være et vers, der hed A house of dust on open ground, lit by natural light, inhabited by friends and enemies. Og det var så et eksempel på, at computeren ligesom tog et vilkårligt ord for den her kategori og satte sammen til et digt. House of Dust er et ret godt eksempel på det her åbne værkbegreb, som Alison Knowles arbejder med, at der ikke er noget ønske om sådan en komplet kontrol over, hvad et værk er, og hvad det kan være, og hvordan det ligesom skal folde sig ud. Alison Knowles, og det var der hele score-elementet kommer ind, altså hun skriver et score, og så giver hun det videre. Det er en invitation til at lave den her handling, og skabe et fokuseret rum på den her handling, og så er det et værk hos dig. Alle kan lave kunst. På mange måder, så synes jeg, at Alison Knowles har et blik på hendes verden og hendes omverden, som jeg lidt kan misunde. Jeg kan godt lidt misunde den her evne til at fordybe sig i detaljen og fordybe sig i det simple. Hele det her informationsoverflow, som vi jo lever i til dagligt, det er hun sådan ligesom antitesen på. Altså, fordi hun giver os en invitation til, at vi kan være i det nære, være i det simple, være i det enkle, og der er noget poesi i det. På den måde kan man sige, at Alison Knowles virkelig lærer os, at kunst er ikke et sted, hvor man går hen, eller en genstand, man skal kigge på nødvendigvis. Det er en måde at være i livet på. Og det er sådan virkelig hele sådan essensen af Alison Knowles' kunstnerskab, synes jeg. Det er, at kunst, det er i hverdagslivet og relationerne mellem os.
Når man så ser på en udstilling som den med Alice Knowles, så håber jeg egentlig, at man ser på den opmærksomhedspraksis, der manifesterer sig gennem stykkerne, gennem værkerne, gennem genstandene, der som man kan løsne fra selve de genstande, der er udstillet, og kan tage med sig. Fordi i en dåse med bøtter ligger der også en bestemt måde at være opmærksom på almindelige ting som bønner på. På samme måde i en gammel sko ligger der en nøgle til en anderledes opmærksomhed på tings liv, og de spor livet sætter, de oplevelser, man knytter til almindelige hverdagsgenstande. Det kan løsnes fra den enkelte genstand, man kan tage den med, og man kan udleve den i sit eget liv. What I want people to do with the piece is to see how really simply things can be done if you concentrate on that that's what you're doing. You're only making the salad. And these are the best salads.